Ja, hvordan I vil fordele tingene, det ved jeg ikke, men jeg kunne godt lige tænke ganske kort og bede for jer. Så hvis I stiller op i den rigtige rækkefølge der, og ja, godt, må jeg lige røre ved dig her, ja. Herre, jeg takker dig for Jytte og Ole, og for den nåde, du har vist dem, at du har taget dem i din tjeneste, du har kaldet dem til at gå bud for dig, til menneskers frihed. Du har kaldet dem til at være forbedrere, og du har velsignet dem i mange måder, da de var lydige over for dit kald, til at bære frugt for dig. Det vil de også gøre den aften her. Vi beder om, at de må blive fyldt af din ånd, og at du, Herre, vil lade dine engle være til stede og i alle måder beskytte os. Tak fordi, at du vil også åbne ører for alle tilhørende helt ind i deres inderste hjerte, at de må høre, at det er dig, der taler gennem disse to mennesker, Herre Jesus. At du kan nå den enkelte med den befriende nåde, som de har brug for i deres liv. Vi takker og priser dig, og velsigner disse to i Jesu navn til at være dine vidner. Amen. Nej, du skal stande herhen. Ole, han står lige ved min side her, imens jeg siger lidt. For et år siden var vi i Tarm at Løve, hvor jeg skulle fortælle mit vidnesbyrd for første gang. Og der skulle vi også være fælles om tiden. Vi havde en time højst, og jeg brugte 55 minutter. Og så var der 5 minutter til Ole. Men jeg havde også sagt det hjemmefra, at når jeg skulle fortælle mit vidnesbyrd, så blev jeg nødt til at ligesom have det hele med. Så Ole sagde, at det er okay. Så i aften, der vil jeg forsøge at begrænse mig lidt, sådan at det bliver mig, der tager den korte del, og Ole den længere del. Måske. Fordi vi vil jo altid gerne lade os lede af Helligånden. Og det er Ole faktisk ved at lære mig, at jeg behøver ikke vide alt, hvad jeg skal sige i forvejen, fordi Helligånden skal nok hjælpe mig. Vi har begge to haft vores vidnesbyrd i udfordringen, hvis I har den. Jeg var der for 4 uger siden, og Ole han var der, er der så i den her uge. Og jeg ved ikke, om I har læst det. Er der nogen, der har læst det? Ja. Der bliver ikke tid til at fortælle mig et vidnesbyrd i aften. Men det var sådan i 2008, at der kom fjenden stærkt ind over mig. Og vi ved også godt, at der er en virkelig stærk kamp i den åndelige verden, og især når vi tjener ham, så sætter han ind på familien også. Og han satte virkelig ind på mig og ville have mig væk på en virkelig forførisk måde, ville have mig væk fra troen. Jeg troede aldrig, det kunne ske for mig, fordi jeg har været stærkt troende i 26 år på det tidspunkt. Havde læst Bibelen fra ende til anden, havde læst enhver kristen, hvor jeg kunne få fat i. I kan tro, jeg vidste nøjagtigt, hvad der var rigtigt, hvad der var forkert, hvad der var okult og hvad der var kristen. Men han snød mig, fordi han brugte ikke det, jeg havde i hjernen. Han kom med nogle energier, som lignede Helligåndens energier. Og på den måde fik han magt over mig, fik mig ført vild helt ud, så jeg mistede min tro. Men heldigvis kom jeg tilbage igen. Men der var mange år, jeg var i mørket, både med vantro og stress og depression. Men så sker der så det i 2019, eller han startede egentlig i slutningen 2018, men i 2019 her på stedet, kom han så med sin mægtige kraft, ramte mig i panden og i brystet, gav mig min tro fuldkommen tilbage, endda meget stærkere end før, og helbredte min hjerne fuldstændig, som var, min hjerne var ødelagt af stress og depression, og det okulte, jeg havde oplevet. Så jeg kunne ikke koncentrere mig, jeg kunne ikke huske, jeg kunne ikke være sammen med mennesker på grund af støj, og det fjernede han sådan lige bang med et splitsekund her for 4 år siden. Og så brugte han 3,5 år på at genopbygge mig, og det er de mest fantastiske 3,5 år, jeg har haft. Det var som at være i himlen samtidig med, at der var alle de kampe, alt det, jeg skulle have ud, al den frygt og alle de traumer, jeg har haft, stærke traumer fra det, men han har fjernet det hele. Så derfor, salme 126, jeg vil gerne læse det simpelthen, det er mig selv, jeg læser om, altså herinde i mit bryst, fra at det var et helvede, både i mit bryst og i min forstand, fordi at fjenden han, jeg kan ikke sige alle de negative tanker, han har kørt rundt med i min forstand i de 11 år, hvor jeg var i mørket. Da han startede, inden jeg vågnede om morgenen, så startede det, så kørte det. Negativ, negativ, negativ.
Så nu starter jeg hver morgen med at prise Gud, og det skal jeg gøre resten af livet. Og Satan, han får ikke lov at komme til, fordi at det har jeg prøvet, og det er slut. Men salme 126 siger, da Herren førte Sions fanger hjem, var vi som drømmende. Da fyldtes vores mund med latter, vores tunge med frydesang. Der hed det blandt folkene, Herren har gjort store ting imod dem. Ja, Herren har gjort store ting imod os, og vi blev glade. Før vores bortførte tilbage her, som vandet i søen. De, som sår med gråd, skal høste med frydesang. De går deres gang med gråd, når de udstrøger sæden. Med frydesang kommer de hjem, bærende deres næ. Vores overskrift til i aften, eller det emne, som vi har fået, det er håbet om Guds kraft gennem forbøn. Og når jeg tænker på håb, så tænker jeg på noget, der ikke er gået i opfyldelse. Men det er bare sådan, at det er ikke bare håb. Det er også noget med at så. Altså, jeg var inde i det der mørke. Og på et tidspunkt fik jeg et mandakorn fra Jonas, at jeg var som Jonas, der var kommet helt ned på havdybets bund og var inde i den her val. Og det var bare mørkt, og jeg var helt nede ved dødens porte, og tangen slyngede som halsen, og jeg var ved at dø. Og sådan følte jeg det nøjagtigt på det tidspunkt i 2011, tror jeg det var. Men her bagefter, jeg forstod ingenting af det, der skete. Jeg troede, Gud havde forladt mig fuldstændig. Jeg troede, han havde svigtet mig. Og jeg var meget fornærmet på Gud, fordi han har tilladt, at det skete, fordi jeg altid ville tjene ham af et oprigtigt hjerte. Men her bagefter, i de periode, hvor han genoprettede mig, så han underviste mig og fortalte mig en hel masse om, hvad det var, der skete. Og han har faktisk vist mig, at der, hvor jeg var nede i det der mørke, der var jeg faktisk inde i Guds egen livmor, kan man sige. Fordi at da vi havde været i tarm for et år siden, og jeg fortalte mit vidnesbyrd for første gang, der oplevede jeg svar på en bøn, som jeg bad, inden alt det her det skete. Der bad jeg, Gud, lad mig komme tættere på dig, koste hvad det koste vil. Fordi jeg havde haft så svært ved at forstå, at Gud elskede mig. Faktisk hele mit liv, så kunne folk sige, at Gud elsker dig. Og jeg kunne godt høre, hvad de sagde, men jeg kunne ikke tage imod det. Så jeg var ikke på plads helt inde i mit hjerte med Gud. Altså, der var noget, der manglede, og det var det, jeg længes så meget efter. Og da vi havde været i Tarm og tale for et år siden, dagen efter, da jeg kom hjem, der oplevede jeg det. Jeg oplevede simpelthen næsten sådan fysisk, at Gud han kom og tog fuldstændig bolig i mit hjerte, helt og fuldt. Og at jeg nærmest blev omskåret på hjertet og indviet ham til en ny og stærk måde til at tjene ham. Og det er bare derfor, at himlen er inde i mig. Jeg har aldrig været så lykkelig. Jeg er lykkelig. Jeg har aldrig været lykkelig før. Jeg har været trist. Jeg har været ked af livet. Jeg har været depressiv. Men nu er jeg lykkelig. Tak skal du have. Ja, nu sker der noget. Dejligt at se jeres dejlige ansigter. Dejligt at se, at I er sulten. Selvom jeg gør noget, hører, at I får noget fantastisk mad.
når I spiser alt ved kafeterien. Men det er det samme vej, som når Guds ord bliver forkyndt. Sidste år, det var første gang, jeg stod her og fortalte om mit liv. Og forkyndte om alle de ting, vi har oplevet. Og det var ret spændende. Og så tænkte man, jamen nu har man fortalt det hele, hvad så? Men der er faktisk mange flere ting. Og en af de ting, som egentlig blev mindet om lige her for 7,5 minutter siden, det var en oplevelse, jeg havde ude på Dekon Højskole i Aarhus for mange år siden. At jeg var inviteret derud for at tale og bede for folk. Og da jeg kom derud og kom indenfor i auditorium, hvor mødet skulle foregå, så begyndte der at komme nogle yngre mennesker ind. Og der kom blandt en kvinde ind ad døren, og da jeg så hende i ansigt, så var bare ligesom vist, hende har Gud noget for mig i aften. 2 måneder efter, der fik jeg tilsendt elevbladet udefra, hvor hun der fortalte hende i Vinsbjerg for den aften. Og der græd jeg. Jeg er lige ved at komme til at gøre det igen. For det første, så fortæller hun egentlig, at hun kan huske, hvem der har været der. Og det er altid min bøn, at kunne komme ud og forkynde Guds ord. Og der er ingen, der har set mig. Men de har set Jesus. Så det var for mig jo virkelig en bønnesvar. Nu fortæller jeg med mine egne ord, for det er lidt svært at fortælle, hvordan hun skrev det. Men i hvert fald så var hun kommet ind i auditorium, og hun ønskede egentlig, at jeg ville komme til møde. Hun skulle bare ned og have en kop kaffe og en sludder med nogle venner. Men hun kunne godt se, at der skulle være en møde med en, der skulle fortælle noget om noget gave. Og det troede hun af på, så det gav hun af. Hun vidste, hvorfor hun pludselig gik ind. Og nu har hun kommet ind, så kunne hun lige så godt sætte sig ned og se, hvad der så skete. Og hun tøs, det var noget mærkeligt noget, han talte over. Men så inviterede han i et forbøn. Så det skal jeg passe på med i aften også, det gør jeg også. Og hun er ved at lære til forbøn. Men pludselig begyndte hende ben at gå, og så var hun nødt til at følge med. Og da han så kom frem, så bad jeg for hende og bad ind i nogle ting i hendes liv, som hun egentlig var chokeret over bare efter, fordi det vidste hun, det er ingen, der ved noget om. Kun hende selv, og måske en enkelt af hendes nærmeste. Så det er det jo for mig, så da hun vendte ryggen til mig, så gik hun direkte ud af døren. Det her, det skulle hun med til mere. Men hun fortæller, efter en telefonopringning til en ven, som svarede, og en halv smøg, så gik hun alligevel tilbage. Og der var kommet der, det jeg jo spurgte, om der var nogen, der havde fysiske vanker. Og rækket hun jo hånden op med det samme, det havde hun. Og nævnte hende i nak. Så sagde jeg til hende, vil du have det med hjem igen, eller vil du gerne af med det? Jamen det ville hun gerne af med. Så fik jeg hende til at række hendes arme ud, og de var skæve. I så nok, Hans Berntsen, han var for mange ben, der voksede ud. Sådan kan vi også bede for ham. Det antog et afsiden af bag for en ung dame dernede, hvor der var sådan en stykke forskel på en arm. Og det, så skubber det bare det hele på plads. Det gjorde det også ved hende. Eller rettere sagt, de blev ligesom skæve til den anden side. Så er der nok nogen, der har tænkt, hold da fast, har han bedt for mig. Men der var en alarmklokke, der ringede. For en af mine gode vejlæger, den gamle Hans Jensen, der er nogen af jer, der kender ham. Ja, han fortalte netop en gang, hvor han har oplevet, at så vidste han, at det menneske har rørt ved noget okult. Og det spurgte hende om, har du rørt ved noget okult? Ja, det har jeg. Vil du af med det? Ja. Og så sagde hun, og så skal jeg love for, at han sagde noget meget vredt. Men jeg er jo klar over, det er mig, men det er ondt i mig. Og så fortalte hun i hende,
vidnesbyrd om, at hun gik hjem bagefter for at sove. Det gjorde vi andre nok også. Men forskellen det var, hun plejer at vågne, fordi hun ligger og græder på alt det ondskab, der følger af de mareridt, hun har, når hun sover. Men nu sov hun indtil hun vågnede næste morgen, og hun vågnede ved, at hun sang en lovsang, og hun kunne ingen lovsang. Og så skrev hun egentlig, og de oplevelser har jeg haft mange af siden. Gud er stor. Prøv at tænke på, at det er sådan Gud, vi tilhører. Han er der, og han ønsker at bringe hans kærlighed ind i os. Og derfor kan jeg godt tænke mig at læse nogle vers fra Romerne 8, vers 31. Behøver jeg sige mere? Når Gud er med os, hvem kan da besejre os? Gud offer sin egen søn for os. Når han har givet os så stor en gave, må han så ikke også give os, hvad vi ellers har brug for. Når Gud har frikendt sine børn, hvem er så ret til at anklage dem? Når Kristus er død for os, hvem våger så at fordømme os? Ikke alene døde Kristus for os, men han blev oprejst for de døde, og ser nu ved Guds højre hånd og beder endeligt for os. Intet kan skille os fra Kristi kærlighed. Det vil altså lidelser, vanskeligheder eller forfølgelser, sult eller fattigdom, fare eller død. Selvom skriften lover os modgang, når den siger, vi er i livsfare hver eneste dag, vi er som får, der er på vej til slagtning, så kommer vi igennem det hele sejrende, fordi Kristus i sin kærlighed giver os styrke. Jeg er overbevist om, at indtil det hele universet kan skille os fra Guds kærlighed, hverken engle eller åndemagter, hverken det, som eksisterer nu, eller det, som vil komme i fremtiden. Hverken himmelrummets eller havdybes kræfter. Nej, intet i livet, end ikke døden, kan rive os ud af den kærlighed, som Gud har vist os gennem Jesus Kristus, vores Herre. Er det nogle fantastiske ord? Tænk så. Det er den Jesus, vi tilhører. Det går der ud fra, at vi gør alle sammen. Her snart har du chancen for at give dit liv til Jesus i aften. For du skal godt nok gå hjem herfra, uden hans fred og glæde i dit hjerte. Ja, selvfølgelig. Du kan selv vælge. Men hvis du også står til Jesus og lidt til os, så prøver du at gå hjem uden fred i dit hjerte. For Jesus er der netop for at møde dig ind i dit behov. Mange kæmper også netop med at forstå det, at vi elsker. Mange kæmper med forskellige problemstillinger, og de har svært ved at ligesom gribe det, at de er elsket, de er dyrebare. Mange bærer på byrder, som de er blevet bedt om at bære på. Jeg vil gerne, at vi skal lære at være doven i aften. Er der nogen, der er svært ved at være doven? Så må vi lære Esther for dig. Men vi skal lære at være doven. For når Jesus han har sagt, han vil gøre det for os, så kan vi lige så godt give op og lade være med at gøre til. For vi får bare en masse bøvl ud af det. Og vi bliver kørt ned og bliver træt, hvis vi selv kæmper for at bære de byrder. Jesus han siger, kast jeres byrder. Han siger, læg jer. Kan I se, der er en forskel på at kaste og så læg jeres byrder? Hvis I lægger noget, så er I stadigvæk mulighed for at ligesom holde lidt fast i det. Men hvis I kaster det fra der, så er I nødt til at give slip. Og det er det eneste, han ønsker. Vi skal give fuldstændig slip. Kast jeres byrder på ham. For så giver han jer hvile.
Hvis I forestiller jer, at I går med en tung spand vand i en hånd, og I skal gå 1,5 kilometer. Hvad for en af vejgrøfterne, når du skal prøve at stille rigtigt, så I kan forstå det, er der størst sandsynlighed, I falder i? Det er den side, hvor I bærer den tunge spand. Det trækker jeg ned af. Det trækker jeg væk fra vejen. Så det er vigtigt at få givet slip på jeres byrder, så Jesus får lov til at bære den for dig. Jeg ved også, at de fleste af jer er rimelig modne mennesker. Rent aldersmæssigt. Men det er ens betydende med, at du er moden som kristen. For vi kan godt egentlig blive ved med at være på begynderstadiet. Men Gud ønsker at hele tiden at sige, kom mit barn, jeg vil føre dig længere og længere frem. Og jeg vil føre dig dybere og dybere ind i mit nærvær. Ind i min kærlighed. Og han ønsker virkelig at have den her dybe relation til dig. Det vi har læst, det er en fantastisk kærlighedserklæring til os. Men kærlighed, det kan blive noget diffust noget. Jeg har tit hørt nogen, der har sagt, ej, bare kom og har så en masse kærlighed. Så ryster jeg hovedet og tænker, godmorgen med nathu. Ved du egentlig godt, hvad kærlighed er? Kærlighed er en relation. Kærlighed er en relation, det ser vi i et ægtepar. Det er en relation, de to mennesker imellem. Altså bare se på de to nye forelskede dernede. Man bliver jo bare godt humør, hver gang man ser dem. Ja. Og sådan er det også. Vores relation til Jesus. Det er en kærlighedsrelation. Hvor han vil have os for sig selv. Han vil have os ind i den her dybe favntag. Jeg ved godt, at jeg har fået lov at opleve mange ting sammen med Jesus. Det vil jeg lægge jul på. Men jeg kan godt sige, at jeg er blevet mæt endnu. Jeg er blevet mæt af at se Gud gøre underfulde ting ind i menneskets liv. Har du den samme længsel? Har du den her dybe længsel efter at se Jesus gøre noget ind i andre menneskers liv? Nå, jeg er helt fascineret endnu. Ja, jeg ved godt, at jeg er i Danmark. Ja. Og halleluja for det. Gud kalder på dig, uanset hvor du er i dit liv. Han kalder på dig og siger, kom mit barn. Jeg har mere til dig. Jeg har mere at give til dig. Men han kommer også mange gange og banker på hjertedør og siger, må jeg få det her af dig? Og han bliver ved med at banke på hjertedør og spørge om lov til at få det her. Han siger, hvis jeg får det af dig, så får du det her af mig. Han står og venter, til vi er villige til at give slip. Når vi så giver slip, så bare viser han det. Så giver han det nye liv til os. Og jeg kan godt sige det, det er den bedste byttehandel, vi kan gøre. For det er en win-sag for os. Vi får altid mere, end vi kan afkald på. Så som de har tænkt på Jesus, han har altså ikke god til at regne ud.
Men det er hans kærlighed til det lille mig. Han vil møde os, give det til os, og møde os i det. Mange kæmper også med skyld og skam. Det er en grimme noget at tænke på. Men når du har bragt din synd til Jesus, så har du også bragt din skyld og skam. Når du oplever en fornemmelse af den skyld og skam, hvor kommer det så fra? Det kommer direkte fra Satan. Det er ham, der prøver på at anklage os og ramme os. Synden er en relation, eller en problem i vores relation til Jesus. Men når vi giver det til ham, er vi fri. Så har Satan ingen ret til at anklage os. Det tror han så bare stadigvæk på, at han har. Men der har vi lov til at sige, din skidrik. Hold din mund og kom væk. I behøver at tale den pæne sprog til ham. Der må I godt lukke munden godt op og så sige ud i Jesu navn. Men tror jo Jesus, han er her i aften for at gøre underfulde ting. Jeg bare tror, jeg ved det. Jeg ved, han er her for at gøre underfulde ting ind i dit og mit liv. Gud minder mig om, jeg kan også løbe i morges, eller det var i aftes, eller i nat. Det er også lige imod. At der sidder, jeg tror nok, det er en kvinde. Det er det modsatte af en mand. Ja. Ja. Du kæmper med et problem i forhold til din svigerdatter. Din svigerdatter har på et tidspunkt fået en abort. Og du kæmper med både en smerte og en vrede i dig, at hun kunne komme til at vælge dit barnebarn fra. Men Jesus er der her for at møde dig ind i den smerte i aften. Du ved selv, hvem du er. Du prøver at give dig det kende. Du skal bare tage imod det, og så kom, så vi kan få lov at bede for dig senere. Der er også en, der lider af et eller andet, der gør, at du har svært ved at styre lidt af din ene side. Af hvem det er, højre eller venstre. Det afhænger af, hvad parti du stemmer på. Ej, det er jo forkert sagt. Ej. Du ved, hvad problemet er. For når jeg siger det her, så ved du det. Og Gud, han ønsker at møde dig midt i det. Det kan godt være lidt svært, når man oplever, at Gud ligesom giver sådan en tanke. Altså, hvis det bare var ligesom at skrive på væggen, at sådan er det, sådan har, egentlig har det, eller der er en ven, der har, det er det problem, så kunne han forholde sig til det. Men det kommer som en stille, sagte tanke. Og så står man, Gud, er det dig? Eller er det mig selv? Samtidig har hun nødt til at give slip på det, for at finde ud af det. Nogle gange har hun nødt til at hoppe ud i det, og sige, ja, det kan da godt være en hjælp. Men hellere tage fejl, end at der er et menneske der for hjælp. Det
Der er også nogle stykker her i aften. Ja, der er nok en hel del. Som har slået sig på et eller andet. Det kan være dit ægteskab. Det kan være i forhold til dine børn. Det kan være i forhold til menigheden. Men at du er blevet, altså noget, der har slået dig, at du er blevet såret igennem det her. Og du føler, at du er kasseret, sat udenfor. Men Jesus ønsker også at komme og møde dig i den situation, så du får lov at få din værdighed igen. Fordi Jesus, han elsker os. Han vil have os ind i det dybe forhold til os. Og han vil hjælpe os til at komme af med den byrde, som kan tynge os ned, så vi er svært ved at se direkte ind i hans faderøjne. I ved alle sammen, hvis man får en 50 kilo sæk på en nak, det må man godt nok, eller når man kun får 20 kilo, eller sådan. Men før han, der må man godt være på 100 kilo. Hvad sker der så? Så bøjer man sig. Man kan stå opret. Og når man bøjer sig ned, så kan man se fremad. Og det er det, Jesus han vil, at vi skal se direkte ind i hans faderøjne. Så han ønsker at løfte den byrde væk fra os, der gør, at vi mister fokus. Vi mister det at se ind i hans faderøjne. Og dermed egentlig er svært ved at finde ud af, hvem er Jesus, og hvem er han i mig? Han står for os. Han kalder på os. Han kalder os med navn. Fordi han har udvalgt os. Til netop at være i hans faderfavn. Og være i den dybe relation til ham. Gud vil også udruste i aften. Der er nok nogen af jer, der tænker, nu er vi kommet op i alder. Vi er måske blevet 65. Det kan også være, at vi er blevet 75. Ja, det kan da være, at vi er blevet 87. Men i Guds rige er det ingen alder. Så han vil stadigvæk give os mere. Han udvælger os. Han udruster os. Og han sender os. Fordi vi skal være menneskefiskere. Hver eneste en af os. Og vi har jo, når vi læser i Korintherbrevet, om alle de fantastiske nådegaver. Nogen har taget imod dem og begyndt at bruge dem. Nogen står og siger, hvad skal jeg gøre? Hvad nu? Hvad nu, hvis Gud han giver mig en tungetale lige midt i hele? Hvad så? Så der er en, der kan udlægge det. Det er altså vidunderligt. Prøv at læse Apostlenes Gerninger kapitel 2. Da Helligånden blev udgivet over hele folket. Hvad skete der der? Der var totalt menneskekaos. Men åndeligt set var der fuldstændig styring. Hvad sker der, hvis vi bytter de to ting rundt? Hvis vi går ind og begynder at sige, vi skal have styring på det her. Der må ske noget forkert. Vi skal være sikre på det her. Så bliver det åndelig kaos. For så begrænser vi Helligånden. Vi begrænser den i dens virke ind i vores fællesskab, ind i den enkeltes liv. Det kan godt ske, at det altid ser lige pænt ud. Men hvad var det? Det er nok, at det kvinder, de gør det. Når Helligånden, den kommer,
og berører os, så sker der underfulde ting. Men mennesket set er det altid pænt. Jeg har med til mange udfrielser. Og det er altid det, har set pænt ud. Men mennesker har fået fred. Mennesker er blevet sat fri. Er det det, der rejser om? Jeg har også mange gange hørt det her over. Ja, men vi vil så gerne vide, hvad det er for noget, der er, og Gud har givet os, eller ville vi skal. Men hvis jeg kan tænke på mit eget liv, så har jeg ingen nådegaver. For hvis jeg har det, så går jeg og viser dem. Men jeg ved, på min vandring sammen med Jesus, der er en hel værktøjskasse med. Og der er alle de gaver i, alle de værktøjer, som man skal bruge. Så skal jeg bekymre mig. Jeg skal bare vandre. Og det er det, Gud kalder os det. Vi skal vandre. Og vandre den frihed, han har købt til os. Og vandre i den kaldelse, han har lagt på os. For når vi finder ud af vores kald, så vil han også give os de redskaber, vi har brug for til at vandre det kald. For at hjælpe med at sætte mennesker i frihed. For vi skal have frihed i Kristus. Og det er det, den kærlighed, han elsker med. Den vil han virkelig give os, så vi oplever frihed. Men kærligheden, det er bare en følelse. Det kan det også være. Men kærlighed er en kraftkilde. Jeg kan huske, at en del år siden nede i Vejle, til en aglomøde, der er inviteret til forbøn, så kom der en hel række. Og der kom til nummer 3 eller 4. Der var det en kvinde på omkring 30. Og lige begyndte at bede for hende. Lige pludselig så råbte hun, nej, nej, nej. Og så vendte hun om, og så løb hun ud af døren. Så stod jeg der med min hånd, hvor ubler hun af. Men så gik jeg videre, fordi jeg kunne stå der hele dag og vente på hende igen. Gik videre og bag for de næste, men da vi var færdige med forbøn, så kom hun ind og dør igen. Og så kom hun frem, hun ville gerne have mere. Hende forhistorie, det var, at hun blev bortadopteret af hende mor, da hun var 2 år gammel. Det har bragt en enorm forkastelse ind over hende. Men der kom Guds kærlighedskraft ind over hende, og den var så voldsom, hun kunne rummes, og derfor flygtede hun. Men da hun så var nu i sundslæg, så ville hun gerne mere. Så Guds kærlighed er ikke bare en følelse, det er en kraft. Det er en kraft, der er i stand til at bryde igennem selv den allerhårdeste panser i et menneskes hjerte. Når vi begynder at bede for mennesker, I har nok alle sammen fået lagt nogen på hjertet, I skulle bede for. Og det, der mange gange sker, det er, at så ser det ud til, at det går næsten modsat. Fordi lige så når vi begynder at bede for nogle mennesker, at de må møde Jesus, så er det først satan, han vågner op og siger, høj, nu er det ved at blive farligt det her. Nu er jeg nødt til at gøre noget for at holde fast i dem her. Så vi skal tage sådan en god tegn, når der virkelig begynder at ske nogle mystiske ting. Det er fordi, at Guds kærlighed, den der begynder at møde dem. Den begynder at arbejde. Ja. Vi skal også være færdige en gang i aften. Der er nogen, der skal i seng inden min nat. Sidste efterår, der er vi jo sammen i Christiansfeld for at begynde at planlægge den her lejr.
Så sagde Stig, han kan som de kom med en visdomsord. Han sagde, Ole, han skal have en aftensmøde næste gang, for så får han ingen frokost. For sidste år, der var der så mange, der ønskede forbøn, at vi var først færdige med at forbøn ved klokken 1. Så det, nu har vi hele natten for. Så vi skal bare komme. Der er ingen, der skal holde sig tilbage. For mange år siden, der holdt vi møde hjemme på hjem på 14. dag. Og det sagde jeg altid, jamen vi blev ved, indtil vi er færdige. Der var samtidig, vi var færdige ved 11-tiden. Der var samtidig, vi var færdige 11:30. Og lige en enkelt lav, der var først færdige 13:30. Men det er så vigtigt, at vi bliver ved, indtil alle har fået deres deres behov opfyldt. Jeg kan ikke gå hjem og sove med fred, hvis jeg ved, at der stadigvæk er nogen, som har fået deres behov mødt. Så hvis I vil se mig med en god søvn, så er I nødt til at komme. Der er også en yngre kvinde, det er altså under 75, der egentlig går med en sort hjerte, fordi du blev svigtet af en mand på et tidspunkt. Du troede, det var dit livs udkårende, men han sved dig. Det har givet dig nogle dybe sår. Det vil Gud også helbrede i aften. Der er også nogen med det fysiske og vanker. Det behøver vi at nævne, for det ved I fuldkommen selv, hvor de er inde. Er det rigtigt? Ja. Men der er nogen, der går med nogle skjulte ting, som de tænker, det skal jeg nok leve med resten af mit liv. Nej, Gud er her for at møde dig med de sår, du har fået. Så jeg vil egentlig bare ligesom slutte af med at sige, Guds kærlighed er større end. Du vil aldrig komme dertil, hvor du egentlig siger, nu er der mere at få. Guds kærlighed er større end og bliver ved med at sprænge dine grænser, dine rammer. Og heldigvis for det. Og det gør han i aften. Han sprænger dine rammer. Fordi han elsker dig, og han ønsker at møde dig og sætte dig i frihed. Så det vil være nu bagefter ligesom sige, kom og få et møde med Jesus. Du kan komme og sige det, hvis du har brug for det, men du kan også bare komme. For dybest set, så er det ret mange af os, der egentlig ved, hvad vi virkelig har brug for. Der var en ung kvinde, der kom hen til mig her i eftermiddag en gang og sagde, tak, fordi du bad om det, jeg bad for, at du skulle bede for i aftes. Fordi Gud har mødt hende. Enig i det behov, hun havde, men på en anden måde, end hun har regnet med. Så Gud, han er overrasket. Han er overraskelsens Gud. Amen.